Hej, jeg står oppe i Sverige, i Västerås, foran en fabriksbygning, som har affektionsværdi, i hvert fald en betydning for mig. I gamle dage der lå ASEA, der nu kan I se det er ABB. Der blev jeg sendt op som ung salgschef på det danske stålvalseværk over i Frederiksværk, som en af de allerførste opgaver, jeg havde. Jeg skulle oprede nogle tråde ud, så vi kunne bevare ASEA som kunde. Den konkurrerede vi hårdt med Svensk Stål, SSAB, som lavede de samme produkter som os. Og vi var så heldige, at vi bevarede ASEA som kunde og havde dem som kunde i rigtig mange år. Så det var det gode af det. Det dårlige, det lidt negative, det er, at hvad der så sket siden? Jo, oppe hos SSAB i Sverige, der har de bliver investeret masse penge, masse arbejdspladser, de har udviklet sig. Hvad der sket i Frederiksværk? Der er det lukket. Danmarks største grønne genbrugsvirksomhed, der omdannede 600.000-700.000 tons skrot til kvalitetsstål hver eneste år på en god måde, er lukket. Den er lukket af overdrevne miljøkrav og energiafgifter. I Sverige der blev man også mødt af energikrav, miljøkrav, men energipriserne var cirka det halve af, hvad vi betalte i Frederiksværk. Derfor kunne vi til sidst ikke klare det længere. Vi knoklede løs for at skrave penge sammen til de 100 millioner, vi skulle investere i miljø, men det kunne ikke lade sig gøre, det lykkedes ikke for os. Og til sidst så gav vi op. Vi gav op ligesom de politikere, der havde givet op over for industrien i Danmark. Fordi det er grundlæggende det, der er sket. I Sverige, der ville man industrien. Derfor satser man på det. Man giver dem ordentlige rammevilkår. Sørger for, at de kan overleve. I Danmark er man ligeglad og lader bare industrien dø. Og var det så en klog beslutning? Var det virkelig en klog beslutning at lukke Danmarks suveræn største grønne virksomhed for at flytte produktionen af stål til Rusland? Og det er der, det foregår nu. Tror man virkelig, at man producerer stål på en mere miljøvenlig måde i Rusland? Og alle arbejdspladserne, de er også væk. Det ærger mig rigtig meget. Og det er de følelser, jeg får, hver gang jeg ser den bygning, hver gang jeg er heroppe i Västerås. Så det var lige en lille opdatering for mig. Tak fordi I ville lytte.